klokken 13:00. Så kører vi op ad alléen ned fra Vedholm. Kommer forbi de fine tre fine nye annekser her. Og nu skal vi så op til Hornelands kulturelle centrum, Horne Kirke. Siden 1100-tallet. Der er nogle cyklister. Så er vi sådan set oppe ved kirken. Det har taget 3 minutter, og der er 1,1 km her. Så det vil sige, at hvis man går herop, så er der, jamen, så tager det cirka 10 minutters tid. Mausoleet er bygget 1825. Det er sådan en lidt egyptisk stil og tegnet en jødisk arkitekt. Det egyptiske, det er den der dør, der er bred for neden. Og tyndere for oven. Og derinde er Bille Brahe og de sidste 4 generationer på Vedholm. De ligger i nogle sarkofager derinde. De 4 sarkofager hernede bag mausoleet, de er også tegnet af arkitekt Hetz, der tegnede synagogen i København. Og her der er så de 4 sidste slægtled fra Brahe-familien sted til hvile. Her på kirkegården står en mindesten for nogle soldater fra krigen i 1864. Igen tabte en hel masse af sit land. Dengang var Vedholm lazaret 1864. Hernede i krypten under kirken, under alteret sådan set, der ligger flere generationer begravet af Brahe-slægten. De ligger vist nok i en zinkbakke eller en zinkkiste inde i trækisterne. I 1820 fik Preben Bille Brahe installeret denne grevestol, en loge, med forbillede i det kongelige teaters loger. Det er med græske, doriske søjler og det hele. Renæssance, eller hvad hedder det, rokoko, prædikestol, tror jeg, der. Og går vi herop, så ser vi jo det fine altermaleri, som han fik organiseret. Maleriet er malet af Eckersberg i 1812 nede i Paris, hvor han var på studietur hos den store maler David. Og det viser jo noget om Preben Bille Brahes meget berømmede organisationstalent, og han fik jo taget mål, hvor høj den skulle være, maleriet og sådan. Så det lige passede. Og det er et hovedværk, ikke bare af Eckersberg, men i dansk malerkunst som helhed. Ovenover alteret fik Bille Brahe installeret et orgel ovenover alteret efter forbillede inden for Christiansborg Slotskirke. Det er nogle ganske få steder, hvor orglet er placeret over alteret. Men igen, kontakten til hovedstaden, til
landets kulturelle elite og centrum kendetegnede Billebrae. Det var ikke bare noget bundsk noget på landet. Det var ude på landet, og det var elitekultur, der var ledetråden. Din tipoller, for han var... Ja, det var Preben Billebrae. Har I fundet ud af ved slægtsforskning? Ja. Ja. Og din mor? Han... Hvad? Og din mor? Din mor, hun var... Nej, men så, hans søn, ja. Det var min tip, min oldefar. Det var Preben Billebraes søn. Okay, ja. Nå, på den måde, ja. Ja, min tipoldemor, hun var så stuepige på Vedholm. Ja. Og så kom sønnen jo. Ja. Og han blev så meget tilgodeset af greven. Han blev kusk på Vedholm. Ja. Og fik et hus ned i Hornegyden. Hedder det sådan? Ja. Det er i deres lyst. Ja. Det hedder ikke Hornegyden. Hvad hedder det nu? Det er ned. Nej, det har jeg ikke lige. Nej, nu kan jeg ikke lige pludselig huske det. Eismarken hedder det. Eismarken, ja. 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 Okay. Og der har de så boet, min mor er født der. Der har de så boet indtil, jamen det var min morbror, det var den sidste, der havde det. Ja. Nede i huset, så hun kom på alderen. En gård eller et hus? Nej, det er et lille hus, her var fisker, min morfar. Ja, mm-hmm. Ja. Okay, ja. Sådan har han det samme. Ja. Anden søn, han ligner jo lige nøjagtigt greven dernede på statuen. Han har næsen. Okay, jamen det er jo tit det, man kan se det på, ikke? Ja, og min bror gør det også lidt. Nå, ja. Hvad så med din næse? Ja, den er også lidt i den retning. Jamen det er det da, ja. Ja, det er den. Ja, okay. Ja, ja det er skægt. Ej, det var interessant. Altså, ja. Der er noget om det. Ja. Hvad er det, du hedder? Dorit. Dorit? Ja. Efternavn? Olsen. Nå, der er ikke fuldt grevetitlen med sig? Nej. Nej, det er der ikke. Okay. Hvad så med Egeskov? Preben Billebrae, han ejede jo også Egeskov på det tidspunkt. Ja, det har vi aldrig, det har jeg ikke hørt noget om. Det har ikke arbejdet noget i, nej. Nej, det har jamen her har vi så Preben Billebraes næse. Det er sådan lidt velvet. Nu spidsen.